Hej og velkommen til. I dag der er simpelthen kommet nye challenges ind i det her Location Domination, hvor man får en masse XP, og de er i tre stages, ligesom de var sidst. Den første der skal man have wood i Weeping, hvorfor det er så svært at sige. Og man starter med 500, og så ved jeg ikke, det bliver, så bliver det selvfølgelig mere og mere. Den burde være nem, fordi der er meget wood der. Så skal man have kills på players eller henchmen ved The Shark. Den er også okay nem, for der er altid rigtig mange mennesker. Kister i Craggy, også nem. Den er bare lidt bøvlet, fordi jeg ved ikke, hvor alle kisterne er henne. Så skal man place top 10 efter Landing Frenzy. Den er også nem. Den bliver nok sådan træls i længden, fordi man skal have flere. Men det du kan gøre, du kan gå ind i Team Rumble, Landing Frenzy og gå ud. Så har du fået en top 10. Det kan du bare gøre det i alle de gange du skal, så har du klaret den. Nu skal man have Destroy Teddy Bears i Holly Hedges. Jeg undrer mig rigtig meget over, hvorfor der var så mange bamser i Holly, da vi lavede gemmelight over. Det var bare derfor. Så skal man have Armor Boxes i Sweaty Sands. Den ved jeg ikke, hvor der er henne i Sweaty, men fint nok. Apply Shields Healing og at Shanty Town, det er den der heroppe, eller hvad? Nej, det er den der. Ja, det er det O-chart. Hvor er den anden så henne? Er det den her? Det er Shanty Town, eller hvad? Damage Players i Salty. Den er nem, fordi den er så meget alligevel. Catch Weapons at Misty Meadows. Ja, det er bare fisk og... Ja, okay. Og så eliminate players og henchmen at the rig. Okay, den burde også være til at have med at gøre. Får man simpelthen en masse XP, så kan jeg lige stille komme tættere på level 340, så jeg kan få den gyldne banan. Jeg har fået guldkatten helt i dag, så den tænker jeg, den spiller vi lige lidt med. Yes. Patter? Patter? Ej, nu siger du det igen. Ja, det er for, du siger det. Jeg har ikke min fulde upgrade, er det ikke først 20? Jo. I'm a golden missekat. That's nice. Jeg er endelig kommet i level 100. Ja, det var det også sidst, da du lige kom i level 100. Nå, var jeg det? Ja. Og den kan jeg også med på, den der. Ja, det kan den nok ikke. Nå, okay. Svær nok. Man fisk, eller hvad? Okay. Men det er lort i timen, man. Ah. Han har fået skjold også. Socks enormis. Det kunne gå rigtig galt i det. Jeg lige tager det fiskehul herover, du ikke har taget. Der var lige okay, der var et guldvåben. Fedt. Hvad for et våben? Det er jo det, AUG. Wow. Ej, det er ikke dum. Catch with, og det var bare, der skulle man bare gå en i stage 1. Okay, det var nemt nok. Rusty game. Oh. Her, jeg fik også first catch. Okay. Jeg tror jeg faktisk, de skal spille lyver for dig, Fonda. Det er ligesom mit kærlighedsliv. Det er en stor løgn. Jeg så sådan en TikTok i dag. Det er mit kærlighedsliv i en TikTok. Og så er det fra Wii af det der baseball der. Hvor at den sådan råber op, hvad man får, så den første var SINGLE! Første grønt våben. What? Det tror jeg også, de siger. Var det ikke bowling, mener du? Nej, det er baseball, ja. Man kan lave home run og sådan bare single. No. Double. Double kill. Men det er Counter-Strike. Det er source. Højhus. Monster kill. Ja, højhus, det er godt. Ja. Ej, okay, han hitcher mig. Jeg har mange ting. Han er ikke med skjold. Jeg ramte lidt til sidst, men jeg mistede 3 skud inden. Hej, Fondak! Hej. Han er... Never end out. Okay, han er i hvert fald på kontoret. Jeg blev også bare laser. Ja. Jeg ved, hvorfor en mand blev spammet af. Det var bare... Nå, L2. Ah, hvor satan da. Eller LT, tror jeg. Hedder den ikke det på Xbox? Jeg har ingen idé. Der kan kigge. Står der det på den, der er fed? Der står... Den hedder LT, okay. Little thick, just like my... Nej, never mind. Det tager vi en anden dag. Ej, jamen, det var kongesagt.
Okay, yes, skide godt. Nej, der er fandme en mere. Nej, den er blevet. What? Den er blevet. Den stod sådan inde i bussen, så den lignede. Dagen er fra mod dig, Vimse. Pilgangse nu! Jeg kommer, Vimse! Jeg tror, det er julaften, eller hvad? Nå, du fik ham. Okay, så brugte jeg lige launchpad på ingenting. Det vil sige, hvorfor pilgangse, du tror, det er juleaften? Pilgangse eller hvad? Det er en very famous saying. Det er bare, ja. Det er bare, når man siger sådan... tror, det er jul, altså sådan... Altså, det er ikke sådan en stor gave, han var for. Han får lov til at bare pickaxe mig, uden jeg gør noget. Nej, det er der. Hvem jeg snakker med, vi nævner det hver dag. Det var sådan en interne joke, så Bimse tror bare, det er ordsprog. Tror du, det skulle noget, alle siger? Nej, det er det sgu ikke. Sårligt, det håber jeg. Han har 1 HP. Han har 10 HP. Så da jeg sagde 1, der løg jeg faktisk. Hvad? Ja. Kønnesplodet? Jamen, jeg kaster C4. Jeg kaster C4. Åh, okay. Okay, jeg talte som... Jamen, skide godt. Du kan godt lade være med det der. Jeg bare hører sådan en byggemyr, der kommer frem. Ej, jeg fanger mig selv. Wow. Wowie. Owie. Kawaii. Det synes jeg ikke, du skal sige. Kawaii wahoo. Kawaii waha. Kawaii waha. Nani. Også det. Jeg var lige ved at gøre noget. Ja. Hvor er min mus henne? Han. Så er drømmen godt, når til... Han er skaldet. Oh my fucking god. Har du ikke engang drømmen? Nå. Og han nødte sig der. Han nødte sig der. Han døde fandme. Han var alene hens, men der er jo ikke i dit kill. Det er også træls. Meget. Jeg ramte ikke en skud af min blue. Det ved jeg godt, for jeg er dobbelt hens i den. Okay, det fik man simpelthen en medalje for. Eller en achievement for at scanne en kiste, mens man har ham der katten på. What? Fair nok. Shadow henchman sniped. Donner... Ej, det er jeg ikke havde. Hvad? Der er en, der står i chatten, der vil snipe den henchman. What? Bimse er nok. Ikke run away. Fik der noget damage med din sniper der, Bimse? Hvor er dit kort hen? Den er her. Jeg har 8 spectators. What? Åh, oh, en der, sniper. Nej, lad den. Der er meget loot, der ligger heroppe. Ja. Og ligger en drum gun her. Ej. Det var måske Bimses, eller hvad? Nej, nå, han er lootet. Det kan godt være. Altså, det er ikke han til, vi sniper her. En bandage gun herovre. Kan du skyde mig nu? Jeg kan da lige prøve. Du kan godt lade være! Nej! Hvad? Hvad skete der? Ja. Hvad skete der? Ja, hvad tror du? Altså, Bimse han er med i spillet, hvad tror du der skete? Han jøjnkede min drømmegun, da jeg skulle samle den der bandagebazooka for hjælp dig. Det er vi sniper. Du er død. Så kan du lære det, det er karma. Bimse er død. Han samlede den der op for at redde dig. Det er virkelig. Jeg er no-scoped en, han døde sig dog, ikke? Der er en heroppe på mig, som er fucking med. Kom op. Han er meget nemmere til at køre nu. Han er... Okay, så... First of the maiden. First of the maiden, men han er så ikke nær. Han har taget drumgunnen, som Bimse forærede til ham. Det var sødt af ham. Sådan skulle man tænke, man skulle... Lad os have det, du ved ikke. Der skulle man skulle have nogle, nok nogle henchmans. Okay, hvad level skulle man være i, før der begyndte at gå ild i en? Var det ikke 102? 110. Nå. Vent, får jeg så ild snart? Ja, ikke lige så meget ild som os, fordi vi er pænt gode. Men sådan en mellemting. En lille smule ild. I'm gonna be lit, fam. Så er der Hot Wings. Kønne on fire today, man. Det er faktisk, jeg kan bare se mit level der, det lyser. Hader at være i vand i det her lortespil. Oh my. Man kan ikke se skid i vand.
Har du det godt, Bimse? Nå, der er spil- Nå tæller det, hvis marmoren der var. Ja. Det er bare dig, der skal være for Rikke. Hvad er den spiller? Nej, ja, nej, det er bare hensmen. Den der, det var 3-3. Zero, det var der en spiller. Wait, oh what? Nå, jeg troede, det var den der, jeg snipede efter. Hvor dum. Ah. Det koster mig 500 kroner. Ja, det er dyrt. Det er bare så vildt. Det var virkelig, og så er det virkelig billigt en gang, hvis man tænker på det, fordi min far, han han var sådan han havde 28 huller på en gang. Holy shit. Ja, det er mange, og det kostede et par tusind kroner for fikset den gang. Et par tusind. Ja, for 28 huller. Ja. Det kostede mig 2000 for et. Ja. Skal lige have noget fall damage til, for jeg skal heal her åbenbart. Ikke dø, vel? Nej, godt. Jeg skal heal 100, okay. Der var der 52, og de sidste 50. Sådan. Mennesker er noget. Bimse, du skal ikke dø. Ikke. God idé. Entered Weeping Woods, så det her, det må vel... Ja, ja, det, det her, det tæller da også, Bimse, herude. Jeg er død. Nå. No. Hvad med det? Jeg har fuld squat, der nu er imod mig. Jeg sidder og gemmer. Jeg sidder. Wait, han skyder sig igen. Hvorfor er det controller spiller alle sammen? Oh, wow. Det var da lige at gå galt, det der. Det siger vi ikke til nogen. Er det på mig? Blur. Bimse... Nå, er han... Nå. Jeg er død endnu, jeg er helt nødt. Jo, men jeg har da launchpad. Så kan vi lave en, lave en leg. Jeg ser noget grønt. Det er træ, ikke også? Det er træ. Det er rigtigt, det er rigtigt. Ah, okay. Okay, jeg ser noget, der kan være æbler på. Et træ? Ja, det er det, det er træ, jeg tænker på, ja. Åh, okay. Jeg ser noget højt. Det kunne være mange ting, men jeg tænker, det måske er et træ. Ja, det er rigtigt. Ah? Rigtigt. Jeg ser noget med bark. Oh, idioter. Men ja, godt gættet, Bimse, det var et træ. Det er content. Har du aldrig set bjørnebrødrene? Nej. Nå, så er det der. Det er de der to elle der. Og de er så dejlige. Ja. Et træ. Et træ. Og 10 stykker træ mere. Sådan der. Nu har jeg 500 stykker træ. Det havde også været lidt langt, hvis vi skulle lave den der joke 500 gange til hver stykke træ. Ja. Ja. Okay, han har en god shotgun. Things I didn't... Jeg har prøvet bare at no-scope ham. Nå, jeg hælder hans væg hver gang. Sådan en bandage går den hver, eller hvad? Der løber nogen ud i zonen. Okay. Han går bare ud i zonen. Hvad? Han grabber ud i zonen! Hvad laver han? Hvad er der en mate-hub i ham der laser? Okay. Jeg elsker simpelthen bare, når jeg bliver spammet på den måde. Jeg kan forstå. Kom så, kunde! Jeg skal måske lige... Kommer der! Åh. Wait. Nå, og det var den anden. Jeg tror ikke, jeg havde nukket den. Han har 3 HP! Nå, jeg er igen. Ja, okay. Jeg har skadet den 180. Og så sniper jeg ham. Åh, det er sådan. Har du nogle minis? Lol. Okay, Bimse, jeg lollede en gang. Jeg synes, du skal lige slappe af nu. Patatafrita. Hvad lame? Den vil jeg gerne også lige have. Oh fuck! Okay. Ja. Der blev lige dobbelt headshotet. Våben mange er du, Bimse? 6. Nej. Den der kan vi ikke holde. Hvorfor har der to større på min? Hvorfor er du i kvisten for dig? Du har også en kæmpe. Det kan man tage en anden dag. Kom så, Bimse. Jeg synes bare, det er så kedeligt. Ja, jeg ikke... Nå, okay. Jeg sidder her og så... Ja, så... Kom så.
Han er hvid. Han er nok, han er nice, nok. Nice. Jeg prøver at gå over til ham og så shake ham. Ja. Jeg blev ramt. Fuck, jeg lige rammer godt for en sniper. Er der noget under mig, jeg er ikke match til? Knokket ikke mere. Nej. Den anden er oppe på taget. Men så skal jeg have mig at smash. Han har en drumgun, selvfølgelig har han en drumgun. Han er oppe at crack. Ja, kom. Han er ved engang. Åh, du hedder. Det er lige for mig. Jeg prøver til at tage nogle minis. Han er hoppet ud bagved. Han er ved. Ja. Han er hoppet ned. Ja, nej. Vi var bare alle sammen på. Og så får han lige den her. Ui, lækker kat. Oh, nej, gik, jeg står. Jeg står. Nej, min emote stoppede. Af Bimses fortsætter jo heldigvis. Alt hånden. Og det har du faktisk gået lidt. Det gjorde han på min idé. Jeg var med i Allies, jo. Ja, det så. Men det er mere med på grund af navnet, jeg tænker. Det var min idé, som han blev beralt på. Det er ikke engang din idé. Han har absolut dit navn og min idé. Ja, det er masser af det jo. Ja, det er ikke engang løgn. Det var, men prøv at høre, det er sådan, man skaber succes. Ja. Det er ikke ved at tænke selv. Det er bare ved at snuppe andre. Der står en lame. Oh, jeg fik to af Lapster. Ja, jeg fik en. Og noget healing. Helt sikkert. Hvor mange henchmen skal man nok her? 3, okay. Nå, jeg lidt bare efter en shotgun. Det er der i wall. Der ligger en grå pump ud på tennisboldsbanen. Det eneste shotgun, der kan være, det er der nu. Ram, bouncepad. Ikke kød. Nå, det er da sjovere sådan her. Nå, ja. Der, det der, hvor man svømmer, og så man rammer bouncepaden, så laver man sådan en delfin hop op på land. Hvad sker der, hvis helikopteren rammer den? Det kan vi teste. Se der, woo! Jeg tror ikke, den gør noget. Nice. Man kan lade hovedet springe til jorden. What's gonna happen? Ingenting. Jeg er med. Lame mere! Hold da. Kan jeg få lidt af matchen den her gang? Jeg har spurgt alle sammen, og jeg har kun fået 3. Så går du racen frem. Jeg spurgte mig alle sammen. Hvad skal vi tænke om? Jeg har spurgt dem alle sammen. Det var da spurgt mig, gønne mig det her. Bims toxic. Ja, det kan jeg da se. Hallo. Nice. Ja, det var i hvert fald en solbeskylder. Nu er jeg der bandage. Der er kun en ting, nej, for jeg, men jeg havde fuld liv. Nå, der er bandage her. Havde du fuld liv? Ja, så blev jeg splige for dig. Nå, ja, det var også uheldigt. Ja. Ligesom når du springer mig i luft. Ja, true. Oh my god. Han, jeg ramte 50. Jeg tror i hovedet, om han ramte mig meget. Har vi fundet 3 lag? Har vi fundet 3? Okay. Der er 5 i spillet. Ja, det ved jeg, godt, men stadig ikke. Det er voldsomt at finde 3 af dem. Oh, hvorfor auto på det? Nå, jeg ramte dem. Åh, hvor godt. Der er mindre, der er dig. Ej, det var genialt i ryggen, det. Bare brug den. Hør, Bimse kan skyde, når du hoppede, så de andre ikke kan få på den. Ja, sure. Jeg kan skyde launchpadet med mig. Nice. Se, det er smart. Der kom en helikop. Okay. What? Så er det bare 9-11, det der. What the fuck? Ej, det er måske lidt voldsomt, men... Ej, det er lidt voldsomt. Ja, lige lidt. Vi kills til kønne. Lo. Der er flere. Okay. Jeg tror, der er en mere helt oppe i toppen. Jeg er helt oppe i toppen. Der er 2 tilbage. Ja, det er sådan. Ja, det løber 2 nede nord. Jeg får et 0 kill win. 0 kill win. Når jeg sniper sådan her, så kan jeg godt få 0 kill win. And spot. Mishkum. Oh, jeg stod fucking danset, jeg sagde 50 gange. Yeah. Ikke skyder, bum. Altså... Det er ikke tit, jeg får den sidste. Nej, Fondok, han er jo en jæger. Han ser jo bare kills, ikke?
Og så skal de dø, det er jo, det er klart. Jeg snipede ham, og så blev stoppet han op, og så begyndte han bare at stå og danse. Ja, det havde jeg ikke lige opført. Ej, det er lidt ufældigt.